to feel life and awake. Fik max gas på lægterne, da Danmark i dag storspillede mod Indien. Den danske starterstilling med Thomsen, Bækdal, Cantona og Klaus Marker. Det synes godt nok, det var hårdt. Jeg har lyst til at brække mig lidt nu. Okay. Kamp mod England klokken 2. Ja. Hvad siger du til dem? Jeg har set lidt af dem, og de ser rigtig gode ud. Danmark spillede en god kamp, men brændte chancer og et kynisk engelsk hold, der hver gang Danmark havde scoret, kom tilbage med en scoring, gav Danmark det første nederlag i turneringen. Well, it was a tough game, you know, fast pace and very challenging as well. Danmark strong. Det er en ny dag i morgen, så skal vi op på igen, jo. Ja, man kan lave ikke så meget andet, end at man må kæmpe lidt mere og score på sin chance. Altså, vi har masser af chancer, jeg brænder straf, score på den, der nu har gjort igen, og så er vi på igen. Ja. Altså, det, der er så små marginaler, der skal til, så dem havde bare irriteret. Dem havde vi mod Frankrig, men vi har dem ikke i dag. Så op på hesten. Præcis. Der er en ny kamp i morgen, og vi kan stadig vinde det her lort her.